Hej med dig, jeg hedder Jesper, og jeg underviser i marimba. Det er sådan en fætter her, og her på den her, der kan man spille alle mulige fede ting. Man kan blandt andet spille den der Crazy Frog. Marimba er super godt. En, to, tre, fire. Hvad skal jeg sige egentlig?